Almene boligområder findes i dag i periferien af centrum som karrébebyggelser, opført som 4-etagers murstensbyggeri. Her er store gårdarealer, enkelte rosenbuske, garageanlæg og flagstang. Det kan også være industrialiseret montagebyggeri i byernes udkant, omgivet af enorme græsplæner. Der er lidt beplantning og præfabrikerede legepladser. Eller det er række efter række af rækkehus. De fleste almene boligområder er i dag ensartede. Mange er bygget langs kransporene efter solidariske principper om, at alle skal have lige meget sol og vind. Der er ingen butikker, ingen virksomheder, og udover værestedet heller ingen kulturinstitutioner. Hvor der nybygges, er der mange steder opbrud i traditionalismen og monotonien. Eksperimenterende byggerier, hvor der leges med arkitektur, materialer og blandede ejerformer, er på vej. Hvordan ser boligområderne ud om 10 år, hvis I forvalter videre, som I gør? Byfornyelse og omprioriteringsrunder har givet en del boligområder en ansigtsløftning. Men mange steder er der i over 60 år kun gennemført den mest nødvendige vedligeholdelse. Sektorens dårlige image og beboernes oprørstrang mod monotonien medførte et voldsomt politisk pres. Det resulterede i, at mange gode afdelinger er solgt til beboerne som private andelsboliger eller ejerboliger. Gevinsten er scoret af Venstres finansminister Thor Pedersen. Han bruger pengene til fortsat at mindske beskatningen af ejerboliger. Tilbage er i vid udstrækning kun de dårligste midtbykarrier og montagebyggerierne i byernes forstæder. Her har beboerne ikke mulighed for at købe boligerne, og heller ingen udefrakommende er interesseret i at købe på grund af områdernes dårlige image. I kan forvalte et alternativ. Hvor der tidligere var boliger og boliger, op til 5.000 samlet om et butikscenter, er der nu i 2012 en bred vifte af butikker i blokkenes facader. De omfatter alt fra Matas over cykelhandleren til de mange indvandrerbutikker med grønt og alt det andet, de sælger. Facaderne har fået særpræg. De er ikke længere bolsjefarvede, som der var en tendens til i midten af 90'erne. Nej, det er funktionelle forandringer. De nye butikker annoncerer med særpræget skiltning, hvad dagens tilbud er. Andre steder er små havestykker skudt ud omkring stuelejlighederne. Nogle med havestue, andre med drivhus. Meget af græsarealerne er skiftet ud med bymiljø og mere blandet beplantning. Her er nu alt fra rosenhaver, beboerne selv passer, til skovbeplantning. Andre steder har man beholdt græsarealerne, men alle steder træder de nu mere funktionelt frem. På 4. og 5. sal i 3. blok bor nu IT-virksomheden Euroscan. Den er blot en blandt mange tilsvarende virksomheder, der har set lyset i at anbringe virksomheden, hvor medarbejderne bor. I det tidligere indkøbscenter er der blandt andet oprettet et multietnisk kulturhus. Her er der både bazar, teater og biograf, der også viser film fra de etniske beboeres hjemlande. I dag er mange boliger i midtbykarriererne for små til at tilfredsstille den aktuelle forbrugergruppes krav om plads. Det, der for 50 år siden var en moderne lejlighed for en arbejderfamilie, kan i dag tilfredsstille behovet for studerende eller til nød enlige. Og i de nyere montagebyggerier, hvor der er store boliger, er det ofte en dårlig forretning at bo alment. Huslejen er for dyr i forhold til kvaliteten af boligen. Ganske vist har omprioriteringer af lån i de mest problematiske afdelinger afhjulpet problemet lidt. Det er stadig et markant flertal af beboerne, som er glade for at bo alment. Men sektorens dårlige ry gør, at meget få udefra finder det attraktivt. Alligevel må boligsøgende i byerne vente i op til 12 år på en almen bolig. Ganske enkelt, fordi udbuddet af alle boligtyper er lille. Lad os igen se, hvad der sker om 10 år, hvis vi forvalter videre af dette spor. I 2003 blev der gennemført lempelser i forhold til det private byggeri af udlejningsboliger. Det har bevirket, at de store pensionskasser i blandt andet København, Odense og Aalborg har bygget tusinder af lækre tilsvarende boliger.
Det har spist en væsentlig del af efterspørgselen på familieboliger. Så meget, at der nu i de store almene montagebyggerier er begyndt at være tomme lejligheder. I midtbykarriererne er de mest attraktive boliger solgt fra. Tilbage er de dårligste. Huslejen her er lav, men beboerne skriger efter bedre forhold. Udover plads mangler der ordentlige IT-forbindelser til omverdenen. Køkkener og badeværelser er ofte over 40 år gamle. Politisk er der ved at samle sig et flertal for omfattende saneringer. Det er på trods af protester fra en række af landets førende arkitekter, der fremhæver, at ejendommene repræsenterer dansk arkitekturs guldalder. Der er i de forløbende 10 år kun opført godt 18.000 nye almene boliger, og det har fortrinsvis været ældreplejeboliger. Det kan gøres meget bedre. Det lykkedes i tide at råbe politikerne op. Den almene sektor har gennemført store forbedringer. Mange små lejligheder i midtbykarriererne er slået sammen, og boligerne er individuelt tilpasset dem, der er flyttet ind. Udover mere plads er næsten alle boliger tilsluttet hurtige lyslederkabler. Udover billig telefoni, internetopkobling og tv, har det sikret, at den almene bolig også har de ressourcer, som en hjemmearbejdsplads kræver. Boligsammenlægningerne har ikke mindsket evnen til at løse boligsociale opgaver. Politikerne forstod nødvendigheden af, at der igen opføres almene boliger. Men de bygges nu kun i mindre portioner og i områder, hvor der i forvejen er blandede ejerformer. En stor succes har blandt andet været enkelte boligorganisationers opkøb af parcelhuse til almene formål. Intet er bedre end et parcelhus for en stor børnefamilie. Beboersammensætningen i den almene sektor har klar overvægt af familier med én voksen. Det er typisk pensionister, førtidspensionister og enlige forsørgere. Antallet af familier med børn er ganske vist stigende. Det er først og fremmest indvandrerfamilier, som får børn. 17% af beboerne i de almene boligområder er i dag af anden etnisk oprindelse end dansk. Og navnlig i de store montagebyggerier fra 70'erne er koncentrationen høj. Enkelte steder langt over 50%. De almene beboere er økonomisk dårligere stillet end den øvrige befolkning. Over 50% af beboerne i det almene byggeri er uden for arbejdsmarkedet. Beboermøder, klubarrangementer og tilsvarende aktiviteter er ofte det eneste, som sikrer kontakt mellem beboerne. På grund af den store etniske sammenblanding, der mange steder sker i beboermassen, er mulighederne for at etablere aktiviteter blevet vanskeligere. Men takket være byudvalgsmidler og de mange beboerrådgivere, blomstrer faktisk ret mange aktiviteter i almene boligområder. Lad os se, hvad der sker, hvis udviklingen fortsætter uændret de næste 10 år. Samfundet er generelt blevet rigere. Men det har ikke forplantet sig til den almene sektor. Her er de afdelinger, hvor der boede mange ressourcestærke, enten solgt til beboerne som ejerlejligheder eller som private andelslejligheder. Og i de resterende afdelinger er beboermassen blevet gradvist svagere. I de små lejligheder i midtbykarriererne bor der nu kun studerende, enkelte pensionister og mennesker med alvorlige misbrugsproblemer. I forstædernes store montagebyggerier er antallet af beboere med anden etnisk herkomst end dansk steget, så de mange steder udgør op mod 90%. De klarer sig jo bedre end danskerne i boligområderne. Manglen på arbejdskraft har gjort, at 65% af de voksne indvandrere er kommet på arbejdsmarkedet. De få danskere, der stadig bor i områderne, er ikke vældigt, da de ofte er svært belastede alkoholikere eller narkomaner. De fleste kulturelle aktiviteter, som sprang ud af byudvalgsprojekterne, døde efter bevillingernes ophør. Problemet var, at det kun var aktiviteter for aktiviteternes skyld. Og forbuddet mod, at almene boligorganisationer arbejdede med anden virksomhed end at drive boliger, fastholdt de store boligområder uden funktionelle aktiviteter, som arbejdspladser, butikker og andre bymæssige institutioner. Den mangfoldige beboersammensætning er ikke rystet sammen, men yderligere isoleret. Et forhold, der ofte har resulteret i omfattende etniske konflikter. Ensomheden blandt mange beboere i de almene områder er udtalt. Antallet af misbrugere er stigende, ligesom antallet af selvmord.
Mon ikke vi kan finde et alternativ? Nye miljøvenlige biler på parkeringsanlægget symboliserer den nye, unge, ressourcestærke beboergruppes velstand. Det forhold, at boligerne var til at betale i modsætning til andre boligtyper, beboerdemokratiets hvide rammer for selvforvaltning og ikke mindst sektorens foregangsvilje på miljøområdet, fik de unge til at flytte ind. Og efterhånden har alle beboere også vendet sig så meget til mangfoldigheden, at de har lært at holde af den. Her er alle slags mennesker, sorte, hvide, skæve og rige. I modsætning til Hellerup og dresscode er her noget for øjet. Det velfungerende beboerdemokrati og de mange aktiviteter, som udspringer af bymæssige kerneaktiviteter, såsom arbejdspladser, kulturinstitutioner, butikker med mere, har bragt beboerne fra lejligheden ud i gadeniveau. Mellem de mange sammenlagte lejligheder er der fortsat små lejligheder til de skæve eksistenser. Men de er blevet færre. Mest fordi mange er døde, og samfundets øgede velstand gennem de sidste 10 år har forhindret en videre rekruttering. De tilbageværende er fredelige og udgør kun en brik i den generelt spraglede folklore. Der bor også fortsat mange studerende i små lejligheder og bofællesskaber. Med deres energi udgør de et lokomotiv i byområdernes kulturliv. Og som nabo er det ikke usædvanligt, at de har grupper af store boliger, som er specielt ældrevenligt indrettede. Blomsterbørnene, der var unge i 60'erne, er flyttet ind i store mængder. De har med glæde kastet sig ud i konkurrencen med de unge om at sætte mest mulig kulør på områderne. De steder beboerdemokratiet fungerer, er det et velfungerende bindeled mellem beboere og boligselskabets ledelse. Og muligheden for indflydelse på egen bosituation giver mange lyst til at deltage. Men der er problemer. På afdelingsmøderne deltager i gennemsnit 30% af beboerne. Det varierer dog meget. I mange små afdelinger er der 100% deltagelse, mens deltagelsen i store afdelinger ofte er under 10%. Det bliver fortsat sværere at lokke de yngre beboere med i arbejdet. Ligesom de 17% af beboerne, som er af anden etnisk oprindelse end dansk, er stærkt underrepræsenteret. De unge synes, det er for stift, og indvandrerne forstår ikke principperne. Et andet problem er, at mange beboere i stigende grad føler sig kuet af beboerdemokratiet. Man forstår ikke de indviklede præsenterede regnskaber, så indflydelsen er mange steder ikke reel. Og i mange afdelinger må beboerne kæmpe for at sætte en parabol på altanen. De må slås for at lade barnevognen holde foran egen dør. Men der er afdelinger, som bryder med monotonien og skærer de snærende bånd over. Her har man egne haver og en stor grad af selv- og medvedligeholdelse. Det giver større udfoldelsesmuligheder. Derfor er det ikke ualmindeligt, at beboerne selv bygger carporte og udestuer. Har man her lyst til at sætte nisser i haven eller hænge lysgirlander på taget, så gør man det. Lad os se, hvordan boligområderne ser ud om 10 år, hvis I forvalter videre, som I gør. Fra at være et bærende fundament er beboerdemokratiet blevet et problem. De tidligere velfungerende afdelinger er omdannet til private andels- eller ejerboliger. Deltagelsen på afdelingsmøderne i de resterende afdelinger er under 10%. Mange af de pensionister, der for 10 år siden gennem beboerdemokratiet fik mulighed for selvrealisering, er døde. De yngre pensionister har andre interesser. De spiller golf og deltager i anden klubvirksomhed. Det er derfor stadig de ældste, som fastholdt ideen om almene boligområder som et forbudt land, der sidder på magten. Det hele er stadig lige stift, og de unge får ikke lov til at komme med deres reformønsker. Det kan I gøre meget bedre. Beboernes stigende utilfredshed og udsigten til beboerdemokratiets død fik næsten alle landets boligorganisationer til at stræbe efter beslutningsprocesser, der kunne tilfredsstille kravet om beboerindflydelse. Organisationerne har derfor i dag talrige udvalg med repræsentanter fra både beboere og ansatte, der bestemmer, hvad der eksempelvis skal ske med friarealer, og hvilke miljøbeskyttende tiltag man skal sætte i værk. Beboerne
er med faglig rådgivning i ryggen reelt bestemmende over bolig og områdets udvikling. Den gamle garde af beboerdemokrater har de fleste steder accepteret de yngres entusiasme i forhold til arbejdet. De steder, hvor de siddende har søgt at bremse udviklingen, er de ofte efter voldsom polemik væltet og helt ude af arbejdet. Disse områder står dog en del tilbage. Megen erfaring gik jo tabt på den konto. Mange steder træffes beslutningerne helt uden om beboerne af boligorganisationen. Sammensætningen af nogle afdelingsbestyrelser umuliggør efter boligorganisationens opfattelse et samarbejde. Andre steder er der ikke en afdelingsbestyrelse. Et forhold mange boligorganisationer arbejder hårdt på at ændre. Men der er også organisationer, som har set lyset i, at det er nemmere at forvalte boliger, uden at beboerne blander sig og gør indsigelser. Det er upraktisk og vanskeligere at holde og administrere boliger, hvis man går bort fra monotonien. Boligadministrationerne er meget forskelligt skruet sammen. Der er stor forskel på administrationen af 34 boliger, som varetages af en deltidsansat, og så administrationen af 34.000, som varetages af en direktion og mange ansatte. De mange ansatte i ledelserne ved, hvad arbejdet handler om. De fleste er vokset op i systemet, enten som ansatte eller valgte. Anderledes forholder det sig med administrative medarbejdere. De er oftest uddannet eller oplært på andre kontorarbejdspladser, og efteruddannelsen af administrative medarbejdere er begrænset. Inspektørerne er uddannede teknikere og ved ofte meget lidt om samarbejde med folkevalgte. Mange af dem har svært ved at tackle beboerdemokratiet, og det giver visse vanskeligheder. Ejendomsfunktionærerne er hidtil kun sjældent uddannet i egne rækker, men oftest rekrutteret fra gruppen af midaldrende håndværkere. Det er boligorganisationens ansigt i forhold til beboerne, men de har ingen erfaring eller uddannelse i at hjælpe dem. En ny faglig uddannelse af ejendomsserviceassistenter er dog grundlagt og fungerer 3 steder i landet. De første, som har gennemgået en merituddannelse, er allerede ude i arbejdslivet. Hvad sker der om 10 år, hvis I ikke forvalter anderledes? De stigende krav til bygherreadministration og generel rationalisering har medført, at mange små boligorganisationer er sat under kommunal administration. Beboere og boligorganisationer er enige om, at beboerdemokratiet ikke fungerer og vil gerne være foruden. Og mange steder gjorde tåbelige økonomiske dispositioner, at beboerne også gerne ville være foruden boligorganisationen. Forhold, der gjorde, at de accessoriske regler blev yderligere strammet, hvilket ikke gjorde det nemmere at administrere. De steder, hvor det fortsat er almene boligorganisationer, der administrerer, er det lokale ansatte, som træffer beslutninger på afdelingernes vegne, ud fra de i organisationen godkendte budgetter. De mange ansatte i ledelserne er derfor blevet en stadig vigtigere del af boligorganisationernes virksomhed. En lang række dygtige medarbejdere har forladt sektoren og bestrider i dag jobs i administrationsselskaber, som administrerer private andelsboliger, deriblandt en del tidligere almene. Boligorganisationerne uddanner fortsat ikke selv administrativt personale, og sektorens image og tydelige problemer har ikke gjort det nemt at rekruttere nye medarbejdere. Inspektørgruppen er fortsat teknikere, og der er ingen generel uddannelse af disse. De føler til gengæld, at de har fået lettere arbejdsforhold, efter at beboerdemokratiet i vid udstrækning er gået i sig selv. Ejendomsfunktionærer er i større udstrækning blevet faglærte og er blevet bedre til at varetage kontakten med beboerne. Men opkvalificeringen er kommet for sent. Problemerne blandt og med beboerne vokser hurtigere, end de nyuddannede ejendomsserviceassistenter kan løse dem. Det kan udvikle sig helt anderledes positivt. Der er ryddet op i regler og bestemmelser, så reglerne for ledelse og administration nu er nogenlunde ens for alle og til at overskue for alle. De små boligorganisationer så i tide lyset i lokalt samarbejde, således at der i langt de fleste kommuner nu kun er 1 eller 2 administrationer.
De ansatte i ledelsen er fortsat en blanding af medarbejdere, der er vokset op og uddannet gennem boligorganisationen, og nye udefra kommende akademisk uddannede. Boligorganisationerne uddanner nu stort set selv sine administrative medarbejdere, og kan derfor i stor udstrækning sikre alsidighed og grundviden hos de yngre ansatte. Alle kender til afdelingernes fysiske forhold og de mennesker, som bor der. De ved, hvad de snakker om, når beboerne eller andre ringer. Og de ved, hvem de skal henvise til, hvis de ikke selv kan løse problemet. Inspektørgruppen er fortsat teknikere, men de har alle måttet lade sig opkvalificere i forhold til at acceptere, at de er her for beboernes skyld. Og det går også ganske udmærket. For mange er det reelt blevet en kunst at hygge og snakke beboerne efter munden, samtidig med, at de alligevel får deres vilje, hvilket jo også er godt nok. Ikke mindst, når det drejer sig om noget teknisk, som de jo ved mest om. Ejendomsfunktionærerne er i højere grad blevet nærmedarbejdere, som sikrer, at de beslutninger, der træffes i afdelingerne, udføres og hjælper beboerne. Dygtig forvaltning og beboernes tillid gjorde, at de stramme bånd for boligorganisationernes virksomhed blev lempet. Det har fået mange boligorganisationer til at søge nye veje i forhold til at yde beboerne maksimal service. Udbuddet af ydelser omfatter således i dag alt lige fra golfundervisning til tidligere offentlige opgaver, der nu er udliciteret. Hjemmehjælp og madudbringning. Fællesnævner for alle aktiviteter er, at det er for beboernes skyld. Deres glæde, vores succes.